Okay, så sådan som jeg ser det, er der 5 stadier af lektier. Og det første stadie er selvfølgelig der, hvor man indser, at man rent faktisk har lektier for. Og så det andet stadie er der, hvor man så tager sig sammen til at lave sine lektier. Tredje stadie, der går det bare derudad. Det kører bare. Fjerde stadie kan godt være lidt af en gråzone. Det er her, hvor man let kan blive lidt distraheret, og produktiviteten måske falder lidt. Femte stadie kan gå lidt begge veje. Enten så bliver man færdig og bare tænker yes, eller så giver man op og siger, den tager vi på klassen.